Hej alle sammen, mit navn det er Thomas, og jeg er webmaster og udvikler inde på nemprogrammering.dk. Vi har inde på sitet Længeblues spurgt om vi ikke snart laver nogle MySQL videotutorials. Og det synes vi egentlig er en rigtig god idé, så nu har vi endelig fået taget sammen, og det her det er den første video i vores serie om MySQL. I den her video der vil jeg fortælle lidt om, hvad MySQL eller MySQL egentlig er for noget, og hvad det egentlig bruges til. Derudover så vil jeg også lige hurtigt ridse op, hvad vi vil forsøge på at dække i den her serie af MySQL videoer, så I ligesom ved, hvad I kan forvente at lære. MySQL det er et databasesystem, som du kan gemme data i, og du kan trække data ud fra det. Faktisk så kan du tænke på MySQL som et stort Excel-dokument, hvor du kan skrive data ind, du kan trække data ud, du kan slette data, og du kan opdatere data. Ved hjælp af PHP, der kan du tilgå data i din MySQL-database, og derved skrive ved hjælp af PHP til din database, eller trække data ud fra din database ved hjælp af PHP og printe det på dine sider, eller bare bruge det på dine sider. Et databasesystem som MySQL, det er altså bare rigtig smart, for det tillader dig at lave sider, hvor du altså kan involvere dine brugere på sitet. Faktisk så er det sådan, at store CMS-systemer, som for eksempel Joomla og WordPress, de er alle sammen bygget op omkring PHP og MySQL. Så det er altså et rigtig udbredt program, og der er rigtig mange, der bruger det, fordi det er altså, for at sige det mildt, skidesmart. I den her serie, der vil jeg vise dig, hvordan du opretter en database i MySQL ved hjælp af PHP MyAdmin. Jeg vil også vise dig, hvordan du opretter tabeller i din database, og hvor du indsætter data i dine tabeller. Herefter der vil jeg vise, hvordan du opretter forbindelse til din database ved hjælp af PHP, og jeg vil også vise, hvordan du skriver data ind, trækker data ud, opdaterer data og sletter data i din database ved hjælp af PHP. Nå, men for at komme tilbage til den her første video i vores serie om MySQL. Det første du skal gøre, det er, at du skal have installeret Exam. Det går jeg ud fra, at du har gjort i den her video. Hvis du ikke har gjort det, så vil jeg råde dig til at gå tilbage til vores første PHP-video, der viser vi, hvordan du installerer Exam. Du sidder og godt vil rode lidt med MySQL, og du allerede har købt et webhotel, hvor din hjemmeside den ligger på, så behøver du egentlig ikke at installere Exam. Så vil MySQL sandsynligvis være installeret på dit webhotel, og du skal derfor gå ud i dit kontrolpanel, hvor du sikkert vil finde et ikon, hvor der står PHP MyAdmin, eller så står der bare MyAdmin. Det er derinde, du skal oprette din database. Men altså i den her video, der går vi ud fra, at du gerne vil sidde lokalt på din computer og rode lidt med MySQL. Så derfor skal du altså have installeret Exam. Det har jeg allerede gjort, så jeg starter Exam. Når Exam er startet, så trykker jeg på Start ved Apache og Start ved MySQL. Og når de begge to kører, så starter jeg min browser. Herinde der skriver jeg op i mit adressefelt, der skriver jeg localhost. Det første jeg ser, det er så det skærmbillede her. Det kan godt være, at du allerede har skrevet localhost, og derfor så vil du nok ikke se det her, hvis du allerede har været logget ind før. Men jeg trykker i hvert fald English. Det første jeg får, det er så den her side her. For at det skal være helt i orden det hele, så vil jeg starte med at lave et kodeord til min bruger på min database, for sikkerhedsmæssige årsager. Derfor trykker jeg herover i Security. Jeg får det her skærmbillede, og jeg vil altså gerne lave en kode til min bruger på localhost, så jeg går ned og trykker her. Min bruger, eller min superbruger, den er allerede blevet sat til at hedde root, og det er helt fint, så det skal du bare huske på, at du hedder altså root. Så vil jeg lave et nyt kodeord, jeg kalder dem bare for 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 igen, og password change. På den måde har jeg altså nu opsat en superbruger på min MySQL database. Jeg prøver at gå tilbage og logge ind på min MySQL database. Så jeg lukker den her, og går ned her, hvor der står PHP MyAdmin under Tools. Her kommer der så et login frem, og der skriver jeg så min kode, som var 1, 2, 3, 4. Og så lige til alle jer, der tænker, at I sagtens nu kan hacke mig, fordi I nu kender min kode. Det kan I ikke. Jeg sidder lokalt, og for det andet så regner jeg også med at skifte koden. Så det kan I godt glemme. Men jeg trykker i hvert fald Go. Og jeg får så det her skærmbillede, og det er faktisk MySQL, eller MySQL kontrolpanelet herinde.
Det er altså herfra, at jeg kan styre alle mine databaser, altså slette databaser, oprette databaser, tilføje data i databaser og tabeller osv. osv. Men det vil jeg altså vise i næste video. Til jer, der sidder ikke lokalt, men på et webhotel, I er sikkert også noget hertil nu, så det er bare perfekt. Og I kan også med fordel følge med i næste video. Jeg har ikke mere at sige for den her gang, og enten tak fordi I kiggede med. Hvis I skulle have spørgsmål, så kan I gå ind på nemprogrammering.dk. Her kan I stille spørgsmål under den her video eller i vores forum. Og hvis I ikke skulle have spørgsmål, så hopper I da bare videre til den næste video. Tak for den her gang.